Ja, dette er så vores raketprojekt, og vores formål med dette projekt er at sammenligne den teori, som vi har om raketter, med data fra et eksperimentelt forsøg med en vandraket. Og gruppen er Kahir, Oscar, Rune og Magnus. Vi vil starte med at forklare lidt om raketter, og det princip, som alle raketter følger, er bevarelsen af bevægelsesmængden. Ja. Dette princip siger bare, at hvis vi sådan har en raket her, så hvis der bliver skubbet noget ud bagfra, så vil den her rakets bevægelsesmængde ændre sig. Ja. Og så lige så må der komme en fremadgående bevægelse for at imødekomme denne ændring af bevægelsesmængden. Ja. Og på den måde, sådan en raket den fungerer, det er, at man pumper noget luft ind i, og det skaber et overtryk inde i raketten herover. Og det er naturen ikke så glad for, så den vil prøve at udligne det her tryk her. Og da vandet er i vejen hernede, så skubber luften vandet ud, og det skaber, ligesom som vi her sagde for 2 sekunder siden, en aktion, som giver en reaktion af raketten, den letter. Ja. Ja, og hernede i hjørnet, så ser vi så raketligningen, som ligesom er grundlaget for alle vores udregninger her, som jeg også, som kan jeg forklare det, beskriver. Så ja, til vores raket valgte vi så at bruge en halv liters Faxe Kondi. Vi startede først med 1,5 liter, men efter den fejlede, så valgte vi at bruge en simplere version, som var bare en halv liter. Og så, når man bygger en raket, så er det vigtigt med at have vinger, fordi en raket har både en center of mass og et center of pressure. Og det er meget vigtigt, at center of pressure ligger lavere end center of mass, ellers bliver den ustabil. Og når man har vinger, så bliver center of pressure lavere nede. Og så, vores form for raketten, det var ikke en helt præcis form, men det var lidt en blanding af en cylinder og en kugle. Og så, som brændstof, så brugte vi vand, da det var en vandraket. Og her er så vores data fra raketten, og som I kan se, så er rakettens masse uden brændstof 56 gram, med brændstof var den 247,5 gram, og vi har fået at vide, at det bedste det var at fylde flasken cirka 1/3 op, men på grund af en Faxe Kondi flaske er sådan lidt underligt proportioneret, så fyldte vi faktisk kun 1/5 op. Ja, 2/5, undskyld. Og så det tryk, som flasken havde, da lige før den skulle afsted, var cirka 3 bar. Og formfaktoren, formfaktoren var cirka 0,5, har vi sådan estimeret til at være 0,5. Ja. Og her kan I så se videoen af vores affyring. Ja, og vi kan se, at David står og pumper luft ind i den, og så letter den, og vandet cirka forsvinder. Bum. Yes. Den første af vores udregninger var, at vi udregning udstigningsfarten, og udstigningsfarten det er, hvor hurtigt er det brændstof, som i raketten bliver skudt ud. Vi kan se ligningen her, og i ligningen så har vi så 2 gange trykforskellen i raketten, P-raket og P0, divideret med densiteten. Ja. Altså, ja, P-raket er hvad nu den gennemsnitlige tryk i raketten, og det kan vi regne ud ved at først finde. Vi har P-start, som vi ved er 3 bar. Så kan vi regne P-slut ud ved at kigge på volumen af hvad nu luft der var. Og det får vi så til 1,8. Så derfor ved vi nu, at gennemsnittet er cirka 2,4 bar. Yes, og når vi så putter alt det, så kan du så se, så fik vi, at vandet blev skudt ud med, blev skudt ud med 16,733 meter per sekund. Den anden beregning vi lavede, det var affyringstiden. Og vi har ligesom en formel for den samlede mængde vand, der bliver skudt ud, som er tværsnitsarealet af den her nozzle, vi har på, gange udstillingsfarten, gange tiden det tager for at skyde ud. Og hvis vi så her isolerer t, så kan vi så finde tiden. Ja, og der, når vi indtaster ting, så får vi til
0,259 sekunder. Så kan vi også beregne massetab under affyring, hvilket er bare mængden af, eller vægten af vandet eller brændstoffet divideret med tiden det er taget. Og det får vi så til cirka 0,739 sekunder kilo per sekund. Så affyringsfasen kommer vi så til nu. Under affyringsfasen vil vi godt udregne, hvilken hastighed, som raketten kommer til at have, når alt vandet bliver skudt ud. Det gør vi ved først at opstille en funktion, som har hastighed som funktion af tiden. Det er udstødningsfarten gange den naturlige logaritme til masse start, masse slut gange massetabet gange tiden. Og så selvfølgelig minus tyngdeaktionen, som den blev påvirket af. Og det her det er så taget ud fra raketligningen. Og så er det vigtigt at sige, at vi har ikke taget hensyn til luftmodstand, da det er ret lavt ned, og det ikke har så stor påvirkelse. Men ellers, hvis vi sætter vores affyringstid ind i funktionen, så får vi, at hastigheden bliver 22,322 meter per sekund. Og her ser en graf så af funktionen. Graf over, ja. Ved at integrere hastighedsfunktionen fra før, får vi så stedfunktionen. Det kan vi så bruge til at finde ud af, hvor højt den er, når alt vandet har rørt ud. Ja. Og når vi så putter alle vores data ind med start, så får vi så, når alt vandet er blevet skudt ud, så er den, eller har den nået en højde på 2,12 meter. Ja, og nu skal vi så til at beskrive den opadgående bevægelse. Og det har vi gjort ved at løse differentialligningen her, der beskriver den opadgående bevægelse. Og det er så sammen med luftmodstand. Ja, hvor K, det gør, at vi inkluderer med luftmodstanden, og den står for en halv gange ro gange tværsnitsarealet af vores nozzle gange med formfaktoren, som vi har sat til 0,5. Ja. Vores betingelser er, at V op til vores affyringstid er lige med vores V0. Ja, som på de der 22,32 sekunder, ja. Så derefter, Og så får vi den her funktion ud, som vi derefter definerer. Ja. Og så skal vi til at differentiere den her hastighedsfunktion. Ja, den her differentialligning til den her hastighedsfunktion. Og ja, i den her, der har vi så betingelserne fra før, hvor vi satte vores, hvor vores S0 var 2,12 meter, og vores tid var de der 0,259 sekunder. Ja. Og der siger vi så, at vores stedfunktion differentieret er lige med vores hastighedsfunktion. Ja. Yes. Og der får vi så vores stedfunktion ud, som der er defineret her. Og så herover kan vi så se vores stedfunktion plottet sammen med vores affyringsfase. Ja. Så det er både en opadgående bevægelse her, og så hernede i bunden har vi vores affyringsfase plottet sammen. Vi har så derfor lavet nogle relevante udregninger, som vi så nu kan udregne. Først udregnede vi tiden, det tog for raketten at nå toppen, og det tog vi S op differentieret til T er 0, og der fik vi der hvor hastigheden er 0, og der fik vi 2,5 sekunder, og derfor udregnede vi højden kom op, og der ser vi bare S op til vores tiden til toppen her, og der fik vi så 27,31 meter ud. Ja, og nu vil vi så over til at beskrive den nedadgående bevægelse for vores raket, ja. Og der skal vi så løse den samme differentialligning som før. Der har vi bare ændret vores randbetingelser til at vores V ned til vores toppunkt, at det var 0. Det var lige med 0, ja. Ja. Og igen er vores K, det er den, som gør, at vi inkluderer luftmodstanden her. Ja. Og vi får så en funktion ud, som der siger, V ned T er lige med det her, som vi så definerer. Det gør vi så, at vi kan løse den her næste stedfunktion, som igen, som før, vores stedfunktion differentieret er lige med vores hastighedsfunktion.
Og her er vores randbetingelser så, at vores stedfunktion til t i top er lige med vores højde til toppen, som vi udregnede før. Derefter får vi så den her funktion ud, som vi nu kan bruge til at udregne vores impact, altså hvornår at den, efter hvor lang tid, at den var noget, rammer jorden. Og det får vi så til 4,87 sekunder. Ja. Og herovre, der kan man se alle vores 3 funktioner plottet sammen. Her har vi så den affyringsfasen, den opadgående bevægelse, og så den nedadgående bevægelse, som vi lige har beskrevet. Så efter affyringsfasen går den altså over i en meget pæn variabel, faktisk. Ja, og her ser vi så vores afsluttede data med vind og uden vind. Ja. For vores data uden vind, der har vi bare brugt sagt, at S og T skulle være lige med en halv gange A gange T i anden, plus V0 gange T, og så plus S noget, ikke? Ja, og hvis vi kan se, så er dataene faktisk næsten identiske. Ja, og det kan skyldes vores fantastiske estimering af formfaktoren, og givet at vi har en meget simpel raket for eksempel. Vi kan så lægge mærke til forskellen i højden, som vi havde regnet med måske, at der er en 20 cm forskel her i højden, som den når op på med og uden vind. Og ja, der er alle de andre, at de her skal jo som sagt være det samme, da vi har regnet affyringen uden luftmodstand. Og her der er der meget, meget lille variation. Okay. Måden vi har sammenlignet det teoretiske med det, der skete i virkeligheden, var, at vi lavede en videoanalyse af affyringen. Og ud fra den videoanalyse kan vi se, at vores S0 er 2,1 meter, vores V0 er 23,4 meter per sekund, og vores T0 er 0,22 sekunder. Så ja. Og så vores data for video fik vi ved brug af Logger Pro. På Logger Pro var der viste kun 132 frames. Så der kunne vi så beregne, siden kameraet filmede med 240 frames per second, så vi så regne os frem til, at al dataen med tid for Logger Pro skulle ganges med 1,8 for at få den aktuelle fart. Yes, og som man kan se, så passer det rimelig godt med, altså passer det fra videoen rimelig godt med det teoretiske, som vi har udregnet. Ja, der var som sagt en række fejlkilder, der gjorde, at vores teoretiske ikke var det samme som vores eksperimentelle, ja. Og vi har vurderet disse til blandt andet at være vinden, som vi der gjorde, at raketten kunne blive skubbet sådan, af kursen, så den fløjede lige opad, og så drejede det til skævt, fordi der var rigtig meget vind den dag der. Den dag var der også virkelig meget luftfugtighed, det regnede som sagt, ja. Og det regnede vi ikke med i vores udregning. Ja, og vores formfaktor, den var jo også ufattelig svær at estimere, da det faktisk godt ned på den, hvis det var til at kunne estimere den mere præcist, men det havde vi desværre ikke til rådighed. Ja. Og så havde vi ikke regnet med nogen luftmodstand under affyringen, men som vi kan se ud fra vores eksperimentelle data, så havde det her faktisk ikke så stor indflydelse overhovedet, ja. Og så havde vi så også en masse usikkerheder, fordi at da vi udførte de her forsøg her, så var det som vi var nødt til at udføre en lang række af de her forsøg her, hvilket gjorde, at vi ikke altid fik afmålt med vandmængden og trykket lige godt. Ja, så vi har valgt ud fra vores konklusion at konkludere, at at i vores tilfælde kan se bort fra luftmodstanden, da det mere eller mindre ikke havde nogen som helst indflydelse. Det kunne man se i vores eksperimentelle og så videre. Ja. Det kan skyldes blandt andet, at vores raket var meget lille, og den ikke formfaktoren var meget lav. Ja. Og så har vi også vurderet, at vi ikke kan falsificere vores teori, for eksempel raketligningen og de andre differentialligninger, da vores data har meget lille afvigelse.